Så var jeg på vej til Hamburg for at lave noget reklamefilm for et tysk firma. Jeg kommer ind på hotelværelset for at vide, at det nok tager noget tid, inden vi skal på. Men vi skulle holde os i nærheden af hotellet. Så der var lidt tid til at tage rundt og tage nogle fotoer. Jeg op og se udsigten op på taget. Det var meget spændende. Jeg vidste lidt om, hvad det var, jeg skulle. Man havde ikke lige prøvet den slags før. Så det var meget spændende, og jeg vidste ikke rigtig, hvordan det var. Så det var noget af en udfordring. Og det er jo bare at hoppe ud i det. Jeg måtte jo også lige ned og spise lidt den der fantastiske hamburger i Hamburg. Det skulle lige prøves. Men vi fik at vide, at nu skulle vi ud på sættet og se at komme i gang. Og der var en hav af mennesker. Og der blev sat op og kamera. Statister, og jeg tror, der var tre instruktører, som var med. Det var en dansk instruktør, som var med dernede, og danske skuespillere. Og der var så mange forskellige dernede, fordi der havde været tre andre reklamefilm inden. Så det var utrolig spændende at se nogle af andre slutoptagelser, og så selv skulle på. Instruktøren, han var sådan lidt presset, men det kunne man ikke mærke på. Han vidste godt, hvad det var, han ville have, og det var faktisk ret fedt at arbejde med. Så jeg prøvede bare at koncentrere mig om de ting, jeg skulle gøre, og prøve at gøre det så godt jeg kunne. Vores stylist, nok to, det var den ene af dem. Hun kom med tæpper og kaffe, og det var frik. Det var rigtig fedt. Der blev taget hånd om en, så det var rigtig dejligt. Noget af tiden, den gik jo med at se de optagelser, der blev lavet, og finde ud af, hvad der skulle laves om. Og mine gode medskuespillere, vi fik nogle gevaldige grin. Vi var enige om, at han skulle til psykolog, efter han har fået min mave i hovedet. Og det grinte vi meget af. Så det var rigtig fedt. Der var en rigtig dejlig humør. Jeg tror, at optagelserne tog 3 timer, 4 timer. Og så var det i hus. Så det var ret lækkert og en virkelig god oplevelse. Og en af de ting, der gør, at jeg gerne springer ud i sådan nogle projekter igen. Det var meget givende. Og man møder en masse mennesker. Man møder så mange, at jeg ikke kan huske, hvad de hedder faktisk. Nogle af dem kan jeg huske, og nogle gange kan jeg genkende. Men det er mange mennesker på en weekend, man står inde i. Men det er jo fedt.